forstå, at du er Gud. Så vi skal springe ordet, Guds ord ud. Hellig blive dit navn. Lad alle forstå, at du er Gud. Hellig blive dit navn. Kom dit rige. Det her, den holde kloden, klodens sæson. Nu skal vi lyse Guds vilje ud. Og derfor vender jeg håndfladerne så vidt. Ske din vilje, som i himlen, så ledes også på jorden. Med lys hele vejen her. Skålen. Giv os en dag, hvor dagen er rød. Så kender vi det med at sige undskyld. Vi kan bedst lige at kigge ned i. Forlad os vores skyld. Og hvis vi har sagt undskyld, vil vi gerne mødes af en krammer, som også vi forlader vores skyld. Vi skal holde fast på det gode. Fri os fra det onde, fra fast på det gode, fra fast på det gode, fri os fra det onde. Nu får vi et brusebad. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Fra fast på det gode, og fra brusebad, vi bliver fri. Til dit er riget, og magten vender hen om hende, og magten og ære, i evighed. I evighed, så skal man klang der. Det siger jeg ikke, men det kommer det til at gøre. Det gør det så præcis. Velkommen.